Vi skriver august 2014. Vinden har endelig lagt sig efter et par stormfulde uger på den jyske vestkyst. På denne stille aften har vi kastet anker fra bilen på en mark uden for et helt forunderligt og for mange uopdaget sted, Bovbjerg Fyr. I skæret fra solnedgangens sidste stråler kan vi se, at her summer er liv og leg midt i den barske natur. Her er internationale kulturturister, for ordene i luften klinger ikke kun på lemvisk, men også germansk og norsk. Vores entré sker gennem en æresport, hvorfra isen drypper koldt ned på os. Statelige fyrmestre giver hver eneste af os en kold velkomst, hvilket indebærer iskolde håndtryk og en kold bracelet om armen. I det fine røde fyrtårn hører vi skønsang fra en smuk ung kvinde, som har udfordret de besøgende til for en stund at glemme mobilerne og travlheden derhjemme. De går nu fra tårnet i en drømmevandring mod havet, for her at bygge isvarter, som fysisk markerer deres vigtigste drømme om fremtiden. På Bovbjerg Fyr har drømmen været at bringe isen og naturen ind i legen for at fremhæve fyrets unikke placering lige der, hvor isen standsede under istiden. I en lille magisk fyrhave udspiller sig kampen mellem det gode og det onde, når menneskerne med stor morskab former iskrystaller og lader dem overvinde den onde højtrold og hans dystre vulkaner. Islandskabet fortsætter i caféen, hvor vi mødes af skønne kager og de frivilliges gæstfrihed. Udenfor taler fondsformanden muntert om de frivillige, som befolker stedet. Der er 130 af slagsen, som oplyser dette fyr med kultur og et mageløst engagement. 50 af dem har i de seneste måneder rakt ud efter de lysende stjerner i et eksperiment om at gøre værtskabet om muligt endnu stærkere ved at bringe lejens og sansernes magi ind på fyret i alle berøringsflader. Vi går forbi et udendørs alkymistlaboratorium, hvor dedikerede besøgende på lejende magisk vis udforsker lysets vej gennem isen i mørket. Med i lejen er internationale gæster, blandt andet borgmesteren fra Lindesnes i Norge og en række fyrinteresserede fra samme sted, som bogstaveligt talt smed alt, hvad de havde i hænderne, da de fik en invitationskuvert fyldt med marehalm, sand, salt og fisk. Vi går nu ned til skrænten. Her bliver vi uventet råbt an af et metallisk kunstværk, som starter en samtale. Germany. I have visited Germany when I had my arms. Ah, okay. Nu kommer alle besøgende bag fakkelbærer ned mod havet, og sammen står vi stille, mens 12 islygter svæver forbi os og danser aftenen til ende. Vi kører igen derfra. Fyreoplevelsen har mindet mig om, at livet er flygtigt og skrøbeligt som is, så lad os huske at lege med det, før det er smeltet mellem hænderne på os.